Nu er vi på kanotur. I denne kano foran os sidder Stefan, Christina og Michaela. Og så længere foran, der er Kim og Lille Jakob og Michael. Og så har vi Daniel og Michelle hinanden. Dem har vi ikke rigtig set så meget til. Og herover har vi Ida og Kevin. Hvordan går det? Her bagved, der er der Benjamin og Jakob, de padler. Det er meget smukt. Bare fortsæt det gode arbejde. Ej, hvor går det stærkt. Go Ida, go Ida. Nu bliver du over den side. Det bliver skidt. Bare kajakker herovre. Masser af kajakker. Her er det vores homies og hjemmedrenge. Drikker bajer.